Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er jeg hos min babuska igen hele weekenden. Og vi har faktisk lige bagt, og vi har også lavet en video om det. Så hvis du synes, den her video den er spændende, så kan du klikke ind på næste video, hvor vi bager. Og husk at like og kommentere og give og abonnere. Og have en rigtig god dag.